tak. Din lille afpresser. Her. Men prøv at høre, jeg har ikke været her i dag, okay? Du skal ikke hilse derhjemme. Sawsan, du skal med til MGP. Hold op, Kavsen. Det er Herning. Jylland. No go. Men altså, jeg kan godt være stolt alligevel, ikke? Du skal med. Vi finder på noget. Jeg finder på noget. Du er skør, Kavsen.